En af de ting jeg også tænker at man faktisk måske kan være lidt relevant i forhold til det her, øh, også noget du kort nævnte inden at vi gik i gang, det var også der med at øh, hvad branding er, eller hvordan at at I ser øh, blandt andet med med Stephanie spidsen, ser branding det her med at, at, brand, at det vigtigste det er at have et rigtig stærkt produkt. Altså det her med at når du har når du har den oplevelse, når, når du kommer igennem det. Og det tror jeg faktisk er meget relevant også set i forhold til den sidste episode som jeg optog sammen med med Jakob, at øh, branding jo både er det, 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 første, man sådan det får bekendtskab med, altså markedsføringen af branding er, er den del, men det er lige så meget kundeoplevelsen med produktet, og sådan efter og købsoplevelsen. Så det her med, at, at, hvis den er rigtig stærk, altså hvis, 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 man har en rigtig, et rigtig godt produkt, så handler det egentlig om at få folk derover, så er det måske ikke lige så vigtigt, altså, hvorfor et signal, vi sender ud for at få folkene derover. Fordi når de først er i gang med at produkt, så skal de nok, altså så brander virksomheden sig ligesom igennem den gode brugsoplevelse, og at det faktisk fungerer. Så derfor så har man ikke lige så meget behov for at styre kommunikationen ud til i første omgang. Det kommer lidt tilbage til den snak om on the promise over deliver. Så hvis i selvs situation, hvis vi starter med branding af Dream Data på LinkedIn, så vi, når vi poster ting, vi fortæller historier om Dream Data og bygger den brand stille og roligt fra vores egne historier. Når vores prospects kommer ind i selvsituation, vi præsenterer produktet som den er, uden at overpræsentere eller oversælge den som sådan, men lige så snart de er kommet ind i produktet, de begynder at kunne elske den brand endnu mere, fordi den faktisk giver så meget værdi for dem til at have den, ikke på grund af den historie, de har fået, eller heller ikke på grund af de ting, de er blevet selv på. Jo, men skulle aftale dem, hvad de det, de, fald nogle problemer, de gerne vil løse. Men hele produktet og support produktet bygger på toppen af hele brand. Og den anden spændende ting, der sker, er i hvert fald sket for os, fordi vi er så aktive på LinkedIn i starten af historien, og inddrager vores prospects nogle gange også i, i kommentarer og diskuterer sammen på LinkedIn, de kunder, som er blevet vores kunder, de er også aktive på LinkedIn sammen med os. Så det forstærker brandet endnu mere, fordi de er glade for den. De, vi er glade for, at de giver os reviews, og andre folk får lov til at vide, hvordan vores produkt er andre review platform. Men de forstærker brand også sammen med os, når det er allerede solgt til dem. Og de involverer i de samme samtaler med os på LinkedIn også igen. Det er måske endnu et argument for den her at bruge den her personlige branding i stedet for virksomhedens branding. For, for hvis jeg nu skal sælge noget som virksomhed, så er det, øh, det er rigtig svært at sælge noget til nogen, som ikke kender mig, ved at jeg er ved at jeg er en fed virksomhed. Altså det er rigtig svært for virksomheder at, at påtage sig øh, sådan personlighed. Det kan vi jo gøre som individer. Så det betyder, at hvis jeg nu skal lave opslag selv, så behøver jeg ikke at love noget. I samme, altså Jeg behøver ikke at lave opslag over, hvor godt mit værktøj er, eller hvad jeg kan ændre i folks virksomheder. Jeg kan lave opslag om alt muligt andet, som også er relevant, fagligt relevant, men jeg behøver bare ikke at love noget. Så det betyder, at det er meget nemmere ikke at underperforme bagefter, for jeg har ikke lovet noget i første omgang.